Mit navn er Søren Juliusen, og jeg stiller op til det kommende folketingsvalg. Det gør jeg, fordi diskussionen om Danmarks fremtid er for vigtig til at lade være. I stedet for at tale for meget om mig selv, skal du her møde nogle af de mennesker, jeg omgås, og som hver dag inspirerer mig til den fremtid, jeg drømmer om for Danmark. Her er Lasse. Han spillede musical, da de andre drenge spillede fodbold, og så drømmer han om at lave film. Der er Helle. Helle, hun kunne bare godt tænke sig mere tid til sin datter, til at lære hende alt det, hun ikke lærer i skolen. Der er Karina, der hver dag går på arbejde for at give de gamle en god dag på plejehjemmet. Så er der David. Han drømmer om at lave musik. Og så er der Sofie, som drømmer om at se hele verden. Fælles for dem er, at de hver især har deres forestilling om, hvordan de bliver lykkelige. Det er ikke detailregulering eller gode intentioner fra Christiansborg, men derimod muligheden for at tage ansvar og tage styrepinden på jobbet, i privatlivet eller i det frie foreningsliv. Derfor taler jeg for ansvar, frihed og muligheder til danskerne. Og jeg gør det for et parti, der altid har øjnene rettet mod, at vi skal have råd til den velfærd, vi alle sammen holder af. Sæt dit kryds ved Søren Juliusen, hvis du også mener, at du er den bedste til at tage ansvar for dit eget liv.